Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller SMS. Velkommen til. Ja, øh, jeg vil gerne byde velkommen øh, til øh, i dag, øh, hvor jeg skal øh, svare på spørgsmål fra, fra jer, øh, seere. Det ser jeg meget frem til. Jeg hedder Christian Gros, og jeg er kønsforsker og antropolog og ansat på Roskilde Universitet. Jeg har fået et rigtig godt spørgsmål fra Susanne, som lyder, hvad er din personlige holdning til prostitution? Det spørgsmål kan jeg rigtig godt lide, fordi det der bliver spurgt til min personlige holdning. Og nu er det jo sådan, at jeg også har forsket rigtig meget i prostitution og sexarbejde gennem årene, både i Danmark, men også i det sydlige Afrika. Det vil sige, at min personlige holdning er sådan, at jeg mener, at man skal lytte rigtig meget til de prostituerede, som som har erfaringer fra branchen, øh, lyt til øh, øh, også hvad de synes, man kan gøre bedre for at sikre deres vilkår og forhold. Øh, men det handler om at lytte til alle typer af prostituerede i mine øjne, både dem der har gode erfaringer og dem der har mindre gode erfaringer. Øh, hvis man med det spørgsmål mener, øh, om jeg sådan er for eller imod prostitution, så, så for mig er det ikke så helt så enkelt jeg tænker, at det jeg er imod i forhold til prostitution, det er, når personer bliver udnyttet og udbyttet. Altså det vil sige, når der er nogen, der ligesom ikke respekterer de prostitueredes grænser, eller som udnytter dem økonomisk, for eksempel. Men på den anden side mener jeg også, at det må være et, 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 et frit valg, så at sige, hvordan man vil ernære sig Uh, hvordan man vil tjene sine penge, hvordan man vil leve, og hvis der er nogen, der vælger at leve som prostitueret, uh, og selv synes, de har det uh, fint med det, så synes jeg, folk skal uh, have lov til det. Uh, men der er ingen tvivl om, at jeg uh, også altid har, har været fortaler for, at uh, sexarbejdere og prostituerede, at de skulle have så bedst, uh, de bedste arbejdsvilkår uh, uh, som overhovedet uh, muligt. Øh, herunder også øh, skal have øh, mulighed for at øh, organisere sig i, i fagforeninger øh, og også få øh, beskyttelse imod for eksempel øh, menneskehandel og, og den type af, af udnyttelse. Øh, derudover så, øh, så vil jeg sige, jamen øh, prostitution, er, altså er det noget, der hører hjemme i vores samfund? Er der nogen, der, der også spørger om? Øh, og øh, det vil jeg igen sige, at, at det må være op til de enkelte, altså de prostituerede selv og sexarbejdere, øh, om, øh, om de mener, at, øh, at det er en branche, de gerne vil, vil, vil være i. Øh, Christian, han spørger, hvorfor taler man altid kun om kvindelige prostituerede? Et rigtig interessant spørgsmål, øh, fordi... Det som mange ikke ved, det er, at der faktisk er flere mænd, der har erfaringer med at sælge sex end kvinder. Og det, det skulle man tro var løgn. Men det hænger sådan sammen, at der faktisk er flest mænd, og særligt homoseksuelle mænd, som på et eller andet tidspunkt i deres liv har forsøgt sig med at sælge sex. Det kan så være, at de kun har prøvet det én gang eller to gange over nettet. Men der er faktisk flere mænd, der har, der har prøvet det. Men det er sådan, at, at de fleste af dem, som sælger sex på fast basis, altså hvor prostitution ligesom er deres hovederhverv, at det er altså kvinder. Altså det vil sige, at det er primært kvinder, som sådan gennem længere tid og gennem mange år øh, sælger sex. Og øh, på de bordeller, der findes for eksempel rundt omkring i, i, i Danmark, jamen der er langt størstedelen kvinder. Øh, måske 90-95 procent. Og, og det tror jeg er en af grundene til, at det, det primært er de kvindelige øh, prostituerede, vi, øh, vi hører om, øh, og som man taler om. Noget andet øh, eller En anden grund til, at vi taler så meget om de kvindelige prostituerede, har noget at gøre med også idéer om køn, nemlig at øh, altså kvinder øh, i højere grad bliver set som ofre end mænd. Og det gælder også prostitution, så der er måske nogen, der tænker, at, at man, man har nemmere ved at have ondt af, af kvinden, der sælger sex, end man kan have ondt af, af manden. Men det betyder ikke, at vi ikke også skal kigge på mænds forhold, altså mandlige prostitueredes forhold, øh, og, og lytte til deres øh, gode eller dårlige øh, erfaringer. Så det, det er rigtig vigtigt at, at, øh, at få sat det her på dagsordenen, som, som, som Christian her gør at vi også får talt mere om, om, de mandlige prostituerede, og også får lavet nogle, nogle indsatser, også sociale indsatser, som til øh, de, øh, de mandlige prostituerede og øh, sexarbejdere. Trine, hun spørger, eller hun, hun siger, der er åbnet et dukkebordel i Aarhus, og så spørger hun så, Tror du, det vil påvirke prostitutionen? Interessant spørgsmål og vinkel med det her dukkebordel. Um, man kan jo godt forestille sig, at, um, at det kan få en vis succes. Jeg har da hørt i overfra, fra, fra Aarhus, at, at det her dukkebordel, det er noget, som, som bliver besøgt og som der er meget interesse for. Um, man kunne selvfølgelig godt... Uh, Forestil, så hvis, det, hvis det breder sig som altså en trend med det her med dukkebordeller, jamen er det så noget, der kommer til at, at udfordre øh, de eksisterende bordeller? Øh, det, det tvivler jeg lidt på, men, men, men det afhænger jo blandt andet af, hvad koster det? Hvad, hvad er prisen for at, at komme til en, øh, en dukkeprostitueret? Øh, hvad får man ud af det? Er der samme øh, nydelse ved det? Og der tror jeg måske, at der vil være, kunne jeg forestille mig, at mange af mandlige kunder, de tænker, at ah, det er ikke helt det samme at være sammen med en dukke, som det er at være sammen med en rigtig øh, kvinde. Øh, men det er i hvert fald et, et, øh, en interessant øh, drejning i forhold til prostitution. Øh, og et andet ting, man kan, man kan diskutere i forhold til det med dukkebordeller, det er jo, at man, øh, hvad skal der til for, at noget er prostitution? Altså er det prostitution, når man øh, øh, er sammen med et, en dukke, altså sammen med en genstand, hvis man kan sige det sådan, øh, øh, eller hvad. Fordi et mænd kan jo øh, sagtens være sammen med en dukke, også derhjemme i privaten. Øh, og, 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 men så bare fordi man betaler nogen for at være sammen med en dukke, er det så prostitution. Og hvad hvis man har købt den her dukke et sted, Ja, det er en svær diskussion. Det er kun fremtiden, der vil vise, hvordan det kommer til at påvirke prostitutionen sådan helt generelt. Nina stiller spørgsmålet. Har vi ligestilling i Danmark? Uha. Både ja og nej. Altså vi har ligestilling sådan helt officielt og på papiret. Øh, der er det i hvert fald ambitionen for politikere og samfundet, at, at mænd og kvinder de har, øh, har samme løn, øh, adgang til samme øh, uddannelser og stillinger osv. Og Men i praksis øh, viser det sig jo, at der er mange områder, hvor øh, mænd og kvinder ikke øh, får samme løn øh, for samme arbejde hvor kvinder ikke har adgang til de samme øh, stillinger og erhverv som mænd. Øh, og hvor mænd og kvinder heller ikke har samme rettigheder, når det gælder barsel for eksempel. Så man kan sige, at under overfladen, så, så er der altså meget langt igen, før vi har sådan ægte eller reel øh, ligestilling i øh, Danmark. Philip spørger, er det børn af ressourcesvage familier, der primært ender i prostitution? Til det vil jeg sige, at ud fra de undersøgelser, vi har øh, i, øh, i Danmark, øh, jamen, så er der noget, der peger på, at der er en, en tendens hen imod, at det altså, i en vis grad er børn fra ressourcesvage familier, der havner i prostitution. Men man kan ikke sige det generelt fordi prostituerede kommer fra mange forskellige øh, vilkår. Øh, Nogle har en, haft en dårlig opvækst, en opvækst med, øh, med misbrug, med øh, forældre, der har øh, været narkomaner, alkoholikere eller haft depressioner for eksempel. Men der er også rigtig mange øh, prostituerede, øh, som kommer af såkaldt gode familier, øh, altså middelklasse, øh, hjem, hvor man har haft det hele og hvor der ikke er nogen øh, sådan social forklaring på, hvorfor man ender i prostitution. Hvis man kigger på nogle af de undersøgelser, der er lavet de senere år, så viser det sig, at øh, rigtig mange kvindelige prostituerede, de siger, når de bliver spurgt om, hvorfor de havnede i prostitution, jamen så siger de, at det gjorde de øh, for spændings De gjorde det fordi... De var nysgerrige på, hvad prostitution egentlig handler om, og godt kunne tænke sig at prøve at udleve deres seksualitet. Så det er altså sådan, det starter for rigtig mange. Men så kan der være nogen, der af forskellige grunde, også socialt, bruger prostitution til andre ting. For eksempel til at dække udgifter i forbindelse med stofmisbrug, alkoholmisbrug, eller fordi man har gæld eller nogen, fordi de gerne vil hjælpe deres børn økonomisk. Der, der er et hav af årsager til, at man, man havner i, i prostitution. Og det er altså ikke kun de såkaldte ressourcesvage, der, der er prostitueret. Pernjan, hun spørger, bør mænd også involvere sig i 8. marts? Det mener jeg helt klart at mænd skal eller bør. Kvindekampen er ikke kun en kamp som kvinder bør kæmpe, men det gør bør mænd selvfølgelig også. Mænd må synes jeg generelt i højere grad overveje hvordan de vil forholde sig til nogle af de krav, som bliver stillet fra kvinders side, blandt andet altså kravet om at der er en ændret basisforhold sådan at at mændene også tager mere barsel. Uh, det kan også nogle gange undre mig, at der ikke er flere mænd derude, der, der gerne vil, vil kæmpe for, at de får lov til at have mere uh, barsel. Altså de får lov til at være mere sammen med, uh, med deres børn derhjemme. Så der er ingen tvivl om, at jeg mener, at, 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 at mænd skal involvere sig i 8. marts. Og, og nu har vi jo lige haft uh, MeToo-kampagnen, og der tænker jeg, at, at det er vigtigt, at der kommer nogle mænd på banen uh, og bakket op om... Uh, om kvinders øh, øh, kan man sige, solidaritet og, og den her kollekt, det her kollektive opråb om at gøre noget ved sexchikane og mænds overskridelser. Der kunne godt være nogle flere mænd, der går ind og siger, at vi bakker op om den her kamp. Vi synes, det er vigtigt at gøre noget ved sexchikane. Og det handler jo så også om, at mænd begynder at reflektere mere over deres, øh, deres egen adfærd i forhold til kvinder, altså at de undgår at stille kvinder i nogle situationer, øh, som er grænseoverskridende, som er ubehagelige øh, på arbejdspladsen. Så, så på en række måder synes jeg øh, uden tvivl, at, øh, at mænd de bør involvere sig i øh, 8. marts og i øh, den bredere øh, kvindekamp. Ellen øh, spørger, hvad er sugardating? Det er et vældig interessant spørgsmål, og også et spørgsmål, som jeg beskæftiger mig med i min egen forskning. Det er sådan, at jeg har studeret sugar daddy forhold i det sydlige Afrika, altså primært i Mozambique, hvor jeg har lavet feltarbejde og studier i nogle år. Um, og der er uh, sugardating altså uh, i det sydlige Afrika helt anderledes end den sugardating, som vi kender i, i Danmark. Uh, det skal lige siges, at sugardating, uh, sådan som vi ser det i Danmark, uh, det uh, ved vi stadigvæk ikke særlig meget om. Der er ikke lavet noget grundig forskning på området. Uh, så det er selvfølgelig lidt gætværk, men, men, men ud fra, fra sådan... Øh, de øh, øh, få undersøgelser, der er lavet blandt andet af nogle af mine studerende, øh, jamen så er der noget, der peger på, at, at sugar dating, som vi ser det i Danmark, det er en bestemt form for, øh, for dating, hvor øh, hvor der bliver aftalt, at man, man, øh, man har sex til gengæld for, øh, for gaver, øh, for øh, at man kommer med på en rejse for eksempel. Øh, eller øh, det kan også være det kan også være at man får penge i en eller anden i en eller anden udstrækning. Øh, øh, og derfor kan det jo godt nogle gange minde lidt om, om, om prostitution det der bare måske er forskellen kan være at at sugar dat, sugar dating meget handler om at, øh, at der er tæt forhold mellem øh, sukkerdating og sugarbaben. altså at der er et forhold som kan også nogle gange minde om et elsker-elsker-ene-forhold eller et, øh, et kæreste-forhold. Altså der er en højere grad af intimitet, øh, hvor man ikke bare har sex, men også måske går i biografen og spiser middag sammen, øh, rejser sammen, øh, eller hvad man nu nu gør. Øh, men jeg vil gerne lige vende tilbage til, til, til det her med, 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 med sugar dating, altså forskellen på hvordan det kan være i Afrika og i Danmark, det er i høj grad det her med, at at i, i, i Afrika, der er det sådan en accepteret del af, af, af samfundet, en, en måde, man dater på, som er anerkendt, mens i Danmark, så ser man i højere grad sugardating som en, en afart af, af prostitution. Så har vi uh, fået et spørgsmål fra uh, Rita, uh, der spørger, har vi uh, mange piger, uh, der er sugababes uh, det er et vældig godt spørgsmål. Altså, øh, hvis man skal tro de datingsider, hvor man kan øh, altså som formidler sugardating, så er der øh, på nuværende tidspunkt op imod 80.000, der bruger sugardating i Danmark. Så kan man spørge, hvor mange øh, piger øh, er sugarbabs. Og det, det ved vi faktisk ikke entydigt noget om. Altså vi ved, at, at, at der er de her mange, mange tusinde, som har tilmeldt sig. Men hvor mange af de øh, piger og kvinder, der er reelt øh, bruger sugar dating, der reelt er sugar babes, det mangler vi egentlig at få undersøgt. Øh, for det lader til, øh, når journalister undersøger det, og når vi forsker og prøver at få et overblik, øh, jamen, så er der mange af de profiler inde på på de her sugar sider som faktisk bare er der, fordi de er lidt nysgerrige. Øh, og gerne lige, hvis vil skrive lidt med nogle, øh, øh, nogle sugar finde ud af, hvad det egentlig handler om, men som faktisk egentlig ikke rigtig mødes med de her mænd, eller har sex med, med de her mænd. Så, så det, øh, det ved vi faktisk ikke rigtig øh, noget om øh, konkret, hvor mange der egentlig, at, altså af de her piger og kvinder, der faktisk er sugar babes. Det skal, det skal undersøges, og øh, og jeg er i gang med at udvikle et projekt, som forhåbentlig kan øh, svare grundigt på, på Ritas øh, spørgsmål. Jane spørger, er sugar dating prostitution? Jeg var lidt inde på det før. Æh, jeg plejer at, øh, at svare på det spørgsmål ved at sige, at øh, det kommer helt an på, hvordan... Øh, sugarbabes og sugardaddies de faktisk anvender øh, de her online sites hvor man kan møde hinanden fordi hvis det er sådan at man øh, aftaler en meget fast øh, pris øh, for en seksuel ydelse øh, og i øvrigt ikke har et intimt forhold derudover men man bare betaler og får sex og så går igen Jamen så er det jo prostitution, øh, så er det jo, så bliver det i hvert fald praktiseret som prostitution øh, eller som escort, øh, som er en bestemt form for prostitution, hvor man, som netop bliver formidlet ofte over nettet. Øh, så det kan være prostitution, men øh, det lader til, at der også er mange af de her sugar daddy, eller sugar dating forhold, øh, hvor der er en høj grad af intimitet. Hvor øh, hvor man netop ikke bare har sex for penge, men også øh, hjælper hinanden, støtter hinanden socialt, øh, giver omsorg, øh, giver af rejser, øh, og hvor det mere er en, minder om en form for almindelig dating eller elskerforhold eller kæresteforhold. Så jeg tror der findes mange varianter. Der, der findes varianter af sugardating, der er, er fuldstændig ligesom prostitution eller escort. Uh, og så findes der andre typer af sugar dating, som minder langt mere om om, det, om de, de datingformer, vi egentlig kender. Og der skal man jo huske på, at der er mange uh, typer af dating derude, uh, hvor uh, det kan også være nogen, der har mødt, mødtes over Tinder eller et andet uh, dating-site, hvor man så mødes, spiser en middag, og så betaler manden. Eller går i biografen, der betaler manden. Men gør det, til, gør det det så til sugar dating? Nej, det er jo en, en del af den almindelige dating, vi kender. Så det her, den her, de her grænser mellem også almindelig dating og prostitution, de flyder jo lidt ud, når vi så snakker om sugar dating. Men, øh, men det er da et, øh, et inter, interessant spørgsmål. Hans Erik han spørger, bliver mænd ikke seksuelt krænket? Det er godt, at det spørgsmål kommer op, øh, fordi øh, i forbindelse med MeToo, så var der meget fokus på kvinder, som øh, øh, følte sig øh, seksuelt forlæmpet, eller som havde været udsat for sexchikane. Og øh, det viste sig, at der var rigtig mange kvinder, der har oplevet øh, sexchikane. Også øh, i en grad, hvor jeg tror, mange mænd blev, blev overrasket. Øh, men er der ikke også mænd, der oplever det? Det, det er jeg sikker på, der er. Øh, mænd, som, som oplever, at de på arbejdspladsen, for eksempel, at der er nogle kvinder, som, som viser en, en stor interesse og øh, og synes, at kvinderne går over grænsen. Eller måske ovenikøbet nogle kvinder, der forsøger at, magt, at, at udnytte deres magtposition i forhold til, til manden til at få sex med ham øh, på, på en arbejdsplads, eksempelvis. Jeg tror, det forekommer. Der er bare det ved det, at øh, der lader til at være stor forskel på hvem der egentlig er, øh, er krænkeren. Altså at der til syden er, at er langt flere mænd, øh, der har svært ved at forstå og respektere de de grænser, som kvinder har, end omvendt. Ja, det kan der være mange øh, historiske øh, og kulturelle grunde til. Men, men det er i hvert fald det, som MeToo-kampagnen øh, viste. Altså der er langt flere kvinder, der har erfaringer af øh, grænseoverskridende adfærd fra mænd, end, øh, end omvendt. Man kan sige, at, øh, at, at, at det også har noget at gøre med, med skam øh, og, og, og stigma. Altså at, at seksualiteten på en eller anden måde opleves som, eller kan opleves som mere skamfuld for mange kvinder end for mænd. Og at øh, krænkelserne dermed også kan opleves som mere øh, skamfulde. Øh, men, men der kan vi sige, at, at Me metoo bevægelsen har sat fokus på det her med seksuelle øh, krænkelser. Øh, og så, øh, øh, jo, hvis det viser sig, at der er rigtig mange mænd, der også føler sig seksuelt krænket, jamen så kunne man jo håbe, at mænd også vil stå frem og øh, fortælle om det. Sissel, hun spørger, har du selv købt sex? Nej, jeg har ikke købt sex. Men øh, jeg vil gerne fortælle en, en, en historie om, Uh, min erfaring af er, uh, kortvarigt at uh, være uh, kæreste med en, som viste sig at være noget, der minder om uh, prostitueret. Og, uh, og det, det var noget, jeg oplevede i uh, Brasilien, uh, mens jeg lavede feltarbejde til mit speciale, så det er mange år siden. Uh, men der, uh, der var der en, en, en kvinde, som jeg datede, som også uh, blev ble kæreste med en kort periode, Øh, hvor det, det viste sig, at hun faktisk solgte sex øh, til mænd. Og øh, det vidste jeg ikke. Øh, så det var, det var noget af et chok. Øh, og det, øh, det gjorde mig vred, øh, gjorde mig øh, skuffet. Øh, men det fik mig også til at tænke over, over nogle ting. Nemlig, en ting er, at man kunne sige, at, at hun har været utro øh, over for mig. Men noget andet er, hvorfor var det, at jeg følte en ekstra vrede, fordi øh, hun var øh, prostitueret eller solgte sex. Øh, og det var en af noget af det, der, der var startskuddet til, at jeg begyndte at tænke over prostitution som et muligt forskningsfelt. Altså jeg tænkte, hvordan kan det være, at, at jeg og andre øh, mænd og kvinder øh, bliver så øh, støtte over øh, det her med, at nogen er prostitueret. Hvad er det for et stigma, som klæber til prostitution, som gør, at jeg dengang kunne føle så meget vrede over, at, øh, at min min kæreste øh, var involveret i i en eller anden form for prostitution. Øhm, så det det synes jeg er vigtigt at, at, at tænke over og, og, og overveje hvorfor er der det her stigma, og, og hvorfor bliver vi så så vrede over prostitution og øh, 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 og køb og sal af sex. Frank spørger, har du også forsket i de muslimske miljøer? Og øh, det vil jeg vil sige, hvis hvis Frank tænker på de muslimske miljøer i Danmark, så vil jeg sige, nej, det har jeg ikke. Øh, jeg har. Øh, der er nogen af mine respondenter informanter øh, øh, i Mosambik, øh, da jeg studerede øh, sugar daddy relation, øh, sugar daddy forhold i. Mosambik, der var der altså nogle af kvinderne, som kom fra muslimske miljøer, eller som, som var muslimer. Øhm, men i, i den kulturelle sammenhæng i Mozambik, der havde det åbenbart ikke den store betydning for, at man ikke også kunne være en sugar babe. Altså at man ikke også øh, kunne gå ud og søge efter at finde en mand, som, øh, som kunne... Øh, kunne øh, Øh, give en gaver og, og penge og forsøge ens, ens tilværelse. Øh, men det tror jeg er meget specifikt for, for, for Mozambik, altså at, at hvad enten man er kristen eller, eller muslim, jamen så, øh, så er det mange af de samme koder, der ligesom gælder, når det handler om, øh, om sugar i forhold, og, og, og også om det som, det, som man inden for forskningen kalder øh, transaktionel øh, sex der var altså ikke den store forskel på, om man var muslim eller kristen, og i forhold til, hvor, hvor mange der, kvinder og piger, der, der var involveret i, i sugardating og sugardaddy forhold. Men her taler jeg altså om, om mine erfaringer fra Mozambique og ikke fra Danmark. Morten, han spørger, Hvordan er den danske kønsrollemodel? Uh, det er et svært spørgsmål. Øhm, I hvert fald vil jeg sige, at sammenligner vi kønsroller i Danmark med for eksempel øh, Sydeuropa eller forskellige steder i Latinamerika eller Afrika, hvor jeg har været eller forsket, jamen så øh, er de danske kønsroller sådan lidt... Øh, det uklare øh, fordi de gamle øh, kønsroller eller traditionelle kønsroller hvor man havde en mand der var forsørgeren og kvinden øh, der ligesom tog imod tog øh, imod øh, forsørgelsen derhjemme og som stod for for køkken og børn, jamen den er i hvert fald blevet øh, brudt ned. Så det er både mænd og kvinder der er forsørgere, og øh, både mænd og kvinder tager sig af øh, børnene og madlavningen og så videre. Så det er nogle lidt, kan man sige, mudrede kønsroller, øh, og det, det er der selvfølgelig mange, der vil mene, at det er et udtryk for, for ligestilling, at vi har det. Øh, og, og jeg kan også se rigtig mange øh, fordele ved det. Men der, hvor jeg har stødt på, at at der er nogen, der kan blive lidt fortvivlet over øh, den her meget ligestillede kønsrollemodel, jamen det kan være i forhold til natteliv og flirting og dating. Uh, hvor det er uklart, hvem der ligesom skal tage styringen. Uh, det kan både være manden og det kan være kvinden. Uh, hvor den form for uh, galanteri uh, og kortisering, som man kan se i Sydeuropa eller Latinamerika, det har vi ikke helt på samme måde. Uh, og det er ikke mindst noget, som forvirrer rigtig mange mænd, uh, fordi de går ud på en date og... Tænker, skal jeg nu ligesom, øh, er det mig, der skal stå for, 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 for flygtningen her, eller kan det også godt komme fra kvinden, og hvad, hvad, hvad mener hun egentlig, når hun siger det ene og det andet? Er hun interesseret, eller er hun ikke? Det, det er ligesom et udtryk for, at vi, vi har ikke nogen klare øh, tegn på samme måde for seksuel interesse, som man oplever mange andre steder i verden. Og det betyder nogle gange, at, at mænd og kvinder, når det, når det drejer sig om dating, at de går forbi hinanden, at de ikke læser hinanden rigtigt. Jeg læste en interessant undersøgelse for nogle år siden, som kom fra USA, hvor man havde undersøgt det, de kaldte mismeetings, altså det vil sige dates, hvor man faktisk ikke læser hinandens signaler ordentligt og måske tror, at den anden person er interesseret eller misforstår som at personen øh, ikke er interesseret, så gjorde man det, at man, man opsatte nogle dates rundt omkring i verden, øh, f.eks. i USA og sådan nogle steder i Europa, øh, og så kiggede man på øh, hvordan øh, parerne efter en date, de egentlig havde opfattet det møde. Og det viser sig så, at det er, faktisk er i Skandinavien, hvor der er flest par, der mødes f.eks. Øh, på en date, øh, og misforstår hinandens signaler hvor de enten tror, at personen er interesseret eller ikke er interesseret, men hvor det viser sig at være omvendt. Altså hvor personen rent faktisk var interesseret. Det vil sige, at vi er meget dårlige til at være eksplicitte omkring, hvad vi vil seksuelt uh, i forhold til hinanden, mellem mænd og kvinder i Danmark. Uh, og det er et sted, vi har rigtig langt igen i forhold til at møde hinanden. Det tror jeg også er noget af det, som, som gør, at der er så mange der oplever øh, seksuelt overskridende øh, adfærd, øh, netop fordi vi ikke er i stand til at finde ud af at markere øh, vores grænser på den ene side, eller at åbne op for, at nu kan vi have en, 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 øh, en fløjt eller en eller anden form for intimitet. Fie spørger, hvad mener du om MeToo-kampagnen? Altså jeg, jeg tænker, at MeToo-kampagnen er er noget af det bedste, der er sket for, for kvindekampen i nyere tid. Øhm, og, og jeg er ikke bange for at tage ordet revolution i min mund. Jeg tror, det, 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 det får og har fået og vil få en meget afgørende betydning for, hvordan vi tænker på og taler om øh, om grænser og seksualitet og forholdet mellem øh, mænd og kvinder. Jeg synes, det var utroligt interessant, at øh, i de... Øh, til de julefrokoster, jeg var til efter øh, #MeToo-kampagnen var kommet i gang, jamen der handlede alt snakken om øh, om grænseoverskridende adfærd. Også de julefrokoster, hvor der kun var mænd, øh, og hvor jeg egentlig havde tænkt, at nu skulle jeg til den her julefrokost med, med mine mandlige, med mine mine min venner, og, øh, og der skulle vi i hvert fald ikke tale om #MeToo, fordi det gjorde jeg rigeligt øh, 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 i mit daglige arbejde. Men det kommer ikke til at handle om andet end MeToo, og hvordan mænd og kvinder misforstår hinanden, og hvordan øh, vi ikke kan finde ud af at sende de, de rette signaler. Øh, og det havde også den betydning, at de her mænd, øh, også flere af mine venner, jamen, de har faktisk øh, tænkt utrolig meget over, hvordan de opfører sig i forhold til, til kvinder på arbejdspladsen. Og at øh, MeToo-kampagnen betød, at, at, at det ligesom kom til at ligge eller vil komme til at ligge i baghovedet, øh, fremover, hvis der opstår situationer, hvor, hvor der kan være en misforståelse, jamen så vil, så vil, så vil mænd tænke sig lidt mere om, end øh, de har gjort øh, tidligere. Jeg tror også, at, øh, at der er sket det, i forbindelse med MeToo, at kampagnen har vist, at hvis kvinder står sammen, øh, og viser, at de er stærke, jamen så har det faktisk en betydning, det har en effekt. Det er dels noget, der kan skræmme mænd, på godt og ondt, altså skræmme mænd på en måde, hvor dem, som måske ville være grænseoverskridende, de ikke er det. Men det kan også være en måde at vise over for mænd, at vi har faktisk en magt, vi har en indflydelse, og I er nødt til at lytte øh, lyt til os. Øhm, både mænd og kvinder var jo, var jo virkelig rystet eller overrasket over, at den her kampagne blev så voldsomt, som den gjorde, at, den, øh, at der var så mange, der deltog. Uh, og det tror jeg altså. Det, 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 det tror jeg altså bare viser, at den her uh, uh, altså, kampagne, den er helt enestående i, i forhold til uh, mobilisering af kvinder uh, for en uh, for en fælles sag. BH, uh, hun spørger: Er vi gode til at hjælpe kvinderne videre, når de vil ud af prostitution? Til det vil jeg gerne svare. Det synes jeg faktisk, at øh, der synes jeg faktisk, at vi har haft nogle gode indsatser i Danmark. Altså der er flere NGO'er øh, herunder Raden øh, og, og flere andre i København og rundt omkring i landet, som faktisk har hjulpet øh, kvinder ud af prostitution, som har hjulpet kvinder til at øh, tale om de dårlige erfaringer, de har haft. Og, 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 og jeg vil også mene, at der fra kommunalt side og offentligt hold har været støtte til kvinder. Det gælder også i forhold til at få, få psykologhjælp. Det gælder i forhold til at få, få social støtte på den ene eller anden fasong. Men jeg vil også tilføje, at, at jeg tror, at, at, at det bedste, man kan gøre, hvis man skal forbedre de indsatser, der allerede er, Jamen det er at, at prøve at øh, i endnu højere grad end før at tage afsæt i kvindernes egne ønsker og behov. Simpelthen øh, gå ud på bordellerne på og spørge es, også escort øh, øh, byråerne og dem der arbejder med escort spørge om hvilken type øh, hjælp har I brug for? Hvad er det egentlig I ønsker? Fordi nogle gange så kan det være en helt anden type af hjælp som kvinderne har brug for end den øh, vi andre går og tror. Øh, så, så, så jo, vi er gode, generelt ret gode til at hjælpe kvinderne øh, videre, eller i hvert fald øh, hjælpe dem med, med de problemer, de har. Men selvfølgelig er der på flere punkter, hvor vi kan blive endnu bedre. Dorte, hun spørger, øh, hvad er vores største ligestillingsproblem i Danmark? Uh, det var svært. Øhm Udover at jeg synes, at, øh, at det er et problem, at der stadig ikke er ligeløn øh, for lige at arbejde, når det gælder mænd og kvinder, jamen så, så mener jeg jo, at øh, MeToo-kampagnen pegede på, at øh, det her med seksuelle krænkelser, det her med, at øh, kvinder ikke kan føle sig trygge på arbejdsplads og i det offentlige rum, at det er et kolossalt problem. Det er et større problem, end vi overhovedet regnede med, de fleste af os. Og, øh, og derfor var det så vigtigt at det med me Too blev sat på, øh, øh, på dagsordenen. Så en stor del af, altså af, de største problemer vi har i forhold til til, til ligestilling, jamen, det er det er blandt andet på intimitetens område. Altså det er i forhold til at, at forstå øh, forstå grænser, respektere grænser, øh, respektere den øh, ulighed der også kan være mellem øh, mænd og kvinder blandt andet på øh, på arbejdspladsen. Det er, det, det er en meget vigtig, et meget vigtigt problem. Men, men selvfølgelig løn, barsel, de andre emner, der er også rigtig, rigtig vigtige. Og noget, som jeg har, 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 har tænkt over, det er, hvordan det kan være, at vi ikke kæmper mere for, at, at der er bedre løn i de traditionelle kvindefag. Altså det vil sige, hvorfor der ikke er bedre løn til, til pædagoger og sygeplejersker eksempelvis. Fordi jeg er ikke i tvivl om, at de relativt lave lønninger, man får blandt pædagoger og, øh, og, og sundhedspersonale, jamen, øh, det hænger sammen med, at det traditionelt er kvindefag. Det synes jeg godt, man kunne kæmpe noget mere for at sige, at de traditionelle kvindefag, de skal altså opgraderes på løn. Øh, og det kan kun gå for langsomt. Kirsten spørger, er vi blevet mere frisindet med hensyn til sex. Hvis man ser det i et historisk perspektiv, så er vi i Danmark øh, blevet meget mere frisindet i forhold til sex, end vi var tidligere. Det, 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 det tror jeg ikke, der er nogen øh, tvivl om. Altså, hvis vi går tilbage til før 60'erne og 70'erne, altså før den seksuelle frigørelse. Så, så var det svært at tale om, om alle de emner, vi sidder og taler om i dag. Øh, Dukkebordeller og sugar dating og, og hvad ved jeg. Øh, det var altså ikke temaer der var op at vende øh, i gamle dage. Øh, det er det kommet nu, og det er, det er rigtig fint og, og sundt, øh, tænker jeg. Selvfølgelig vil der altid være grænser øh, for, øh, for seksualiteten. Øh, sådan er det i enhver kultur. Kultur er Kultur er defineret ved grænser. Grænser for adfærd. Ved nogle bestemte normer. Og der, der, der er selvfølgelig øh, stadigvæk områder, hvor vi kan, kan blive mere øh, frisindede. Der er bestemte typer af sex, som er øh, stigmatiseret, som man øh, ser ned på, øh, som bliver marginaliseret, eller øh, folk, der bliver diskrimineret, fordi de eksempelvis øh, mænd, der godt kan lide at gå i dametøj, eller øh, forskellige andre ting. Der er også nogle øh, miljøer i forhold til altså, SM og dominans, som oplever, at øh, de bliver øh, set skævt til. Uh, så, så vi kan selvfølgelig godt blive mere frisindede, øh, end vi er i, i, i dag. Men der er ingen tvivl om, at vi er blevet langt mere frisindede i dag, end vi var for 50-60 år siden. Daniel, han, han spørger, hvilken slags mænd kan kvinder bedst lide? Det tror jeg ikke, der er noget øh, øh, endegyldigt svar på, fordi det kommer selvfølgelig an på, hvad det er for nogle kvinder, vi, øh, øh, vi spørger. Øh, så, så der er mange forskellige typer af, af, af mænd, øh, men øh, der er der i hvert fald til sydlandet sket et øh, skifte i øh, de idealtyper, vi har haft for, for, for øh, kan man sige øh, attraktive mænd. Øh, der er nogen, der vil mene, at, at øh, i gamle dage, der var det i høj grad mænd, som havde en god økonomi, øh, som var meget dominerende, øh, som var de mest øh, tiltrækkende. Og der er i hvert fald sket et skift på, på det område. Øh, der er sket det blandt andet jo siden øh, siden 70'erne og længere op, at, at der, der er en masse mænd, som ikke nødvendigvis har en særlig god økonomi, som ikke har et velbetalt job, som stadigvæk bliver set, altså, som, bliver set som tiltrækkende, øh, blandt andet på grund af deres charme, eller øh, øh, fordi de laver nogle spændende ting. Det kan være, at de laver musik, eller de arbejder med et eller andet kreativt. Det kan også være øh, håndværkermænd, altså som, som kan noget inden for deres eget felt, eller deres, deres egen branche, og som bliver øh, tiltrækkende øh, af den grund. Det kan være mænd, som er enormt gode med børn, øh, hvor en kvinde tænker, Jamen, jeg vil rigtig gerne have en mand, som også er en god far, og, og, og hvor det er det, der er øh, tiltrækkende for hende. Øh, og så selvfølgelig også øh, udseende kan have en betydning. Øh, Øh, altså, og, og er man i stand til ligesom, at, at holde sig sund og, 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 sund og rask og, og renlig, er jo også noget, som en del kvinder øh, sætter pris på. Men jeg tror, man kan sige sådan mere generelt, at noget af det, som, som, som mange kvinder øh, godt kan lide, jamen det er mænd, der brænder for en eller anden sag, at der vil noget med deres liv, om det så handler om familien eller børnene eller det handler om deres øh, arbejde, eller en fritidsinteresse, eller et eller andet. Det tror jeg ikke er så vigtigt. Men, øh, men, men, det her med en mand, som vil noget med sit liv, som har nogle drømme, som har et drive, et engagement, på en eller anden måde, det, det, det tror jeg er sådan en fællesnævner for, hvordan, for hvilken type mand de fleste kvinder øh, gerne vil have. Ditte, hun spørger, har vi trafficking i Danmark? Øh, ja, det har vi. Øh, altså, hvis vi kigger på sådan juridiske definitioner af, hvad trafficking er, øh, som blandt andet handler om øh, transport øh, og... Øh, øh, salg af seksuelle ydelser i, med kvinder, som, som, som er i branchen, altså prostitutionsbranchen, mod deres vilje, jamen så er der, øh, har der været sager i Danmark i de senere år med kvinder, som er blevet trafficked, altså som er blevet menneskehandlet øh, øh, til Danmark, og som øh, også den dag i dag øh, sælger sex, hvor en del af fortjenesten går til en såkaldt madam, af, altså eller til en alfons øh, et eller andet sted og hvor det nogle gange også er organiseret sådan at det er et et, et større kriminelt netværk som er en del af af trafficking øh, øh, kan man sige organisationen så det eksisterer i i Danmark øh, det er ikke ekstremt øh, voldsomt udbredt men, men der er stadigvæk øh, sager, og det er noget som, som heldigvis der bliver taget øh, hånd om fra øh, myndighedernes side. Politiet gør hvad de kan og arbejder tæt sammen med flere af de øh, sociale øh, organisationer, øh, som øh, bekæmper trafficking, øh, herunder Reden International og, og, og mange andre. Så, så det er noget, det er noget, der eksisterer, men det er også noget, som øh, vi forsøger at øh, bekæmpe. Toge spørger, og det her det er det sidste spørgsmål. Toge, han spørger, kan mænd være feminister? Øh, ja, selvfølgelig kan mænd være øh, feminister. Jeg opfatter mig selv som øh, feminist. Uh, og det gør jeg uh, af mange grunde, men, uh, men uh, jeg tænker, hvordan kan vi mænd ikke være feminister? Altså hvis, hvis det at være feminist handler om at give kvinder bedre uh, forhold og vilkår, jamen uh, så har vi jo alle sammen en, en, uh, en mor, eller en datter, eller en søster, eller en kusine, som uh, vi selvfølgelig gerne vil tage hånd om, og, og det gælder også i samfundet generelt, at... Uh, at, uh, at, at at vi som mænd jo må interessere os for øh, de vilkår, som kvinder øh, har, og sikre os, at, øh, at de får den bedste øh, fremtid. Så, øh, så det var ja, det var mit korte svar på, øh, på det spørgsmål. Og øh, jeg vil gerne sige tak for alle de gode øh, spørgsmål, som kom ind, og som øh, udfordrede mig, øh, både professionelt og personligt. Uh, Så so, uh, tak for i dag.